Hej med dig, psykolog Mette Holm her. Velkommen til Hjørnet i min praksis, hvor vi i dag i den her videoblog skal snakke om brok. Åh, findes der noget så vanvittigt anstrengende og irriterende at høre på i længden som brok? Nej, det tror jeg ikke. Det sluger energi, og det sluger tid, og det sluger kræfter, og ingen får rigtig noget ud af det, udover man bare bliver mere opgivende og mere anstrengt af det. Så brok kan vi nok alle sammen i udgangspunktet blive enige om, er vanvittigt anstrengende og ikke særlig givende på nogle måder og nogle punkter. Men hvis vi nu prøver at kigge på, hvad brok egentlig er, og hvad det opstår af, så kunne det faktisk godt være en lille bitte smule interessant alligevel. Fordi hvad nu hvis jeg fortæller dig, at bag alt brok, uanset om det er din egen, eller det er den brok, du hører på, så ligger der en uforløst drøm, så ligger der et ønske om, at verden kunne være på en anden måde. Det vil sige, at her er der faktisk et menneske, som ikke helt har været i stand til at sætte ord på sine følelser, ikke helt har været i stand til at gå ud og tage det, vedkommende gerne vil have, men på en eller anden måde i hvert fald kan mærke, at vedkommende er frustreret. Og det er jo, kan man sige, det er jo stadigvæk ikke særlig fantastisk at høre på. Nej, det er rigtigt. Men der er noget at arbejde med, der er noget at kigge på, der er noget at forholde sig til. Så når du er sammen med et menneske, der brokker sig meget, så prøv at lytte til, kan vide, hvad det er for en drøm eller et behov, vedkommende aldrig rigtig har fået opfyldt, siden vedkommende går og brokker sig så meget. Og til dig selv, som går, hvis du er den, der brokker dig rigtig meget, så prøv at mærke efter og lytte efter, kan vide, hvad det er for en uforløst drøm, eller hvad det er for et uforløst behov, jeg går med, siden jeg har behov for at brokke mig så meget. Det kan være lige fra, at man brokker over, at der roder hjemme i huset eller hjemme i lejligheden. Og hvad er drømmen så? Hvad er den uforløste drøm? Jamen det er nok at bo et rigtig lækkert sted, hvor der er rent og ryddet op, og hvor der kommer en rengøringskone en gang om ugen, eller I don't know, men der ligger i hvert fald en eller anden ubalance mellem det, man står i, og det, man gerne vil have haft. Og jeg synes, det er interessant at kigge på brok, som at den på et eller andet plan nede i det her har en positiv hensigt. For der er faktisk information i brok, der vil altid være information i brok. Så hvad er det egentlig, vedkommende gerne vil fortælle? Det er jo en måde at sige, se mig lige, hør mig lige, prøv lige at forstå mig. Når vi brokker os, er det jo altid, fordi vi træder et eller andet, eller synes de andre er nogle idioter, eller tingene ikke blev, som vi gerne vil have det. Og det vil sige, at hvis man vender det 180 grader, så er der jo på en eller anden måde en positiv hensigt i brok. Det vil sige, at man kunne se, at det kunne have været anderledes. Verden kunne have set ud på en anden måde. Jeg vil ønske, at de her mennesker, de så mig på en anden måde. Jeg vil ønske, at vi boede på en anden måde. Jeg vil ønske, at du behandlede mig anderledes. Så der ligger jo et eller andet sted et ønske om, at verden var anderledes. Men hvis man kun kigger på det, bliver det tungt. Og hvis man vender det om og ser, hvad er den positive hensigt i at forklare verden? Det her, det er ikke godt nok til mig. Det her, det er ikke sådan, jeg gerne vil have det. Så prøv at lytte efter, når der er en, der brokker sig. Og så prøv at lytte efter hendes eller hans positive hensigt. Lyt efter hendes eller hans uforløste drøm. Fordi brok kan vi nok hurtigt blive enige om, det er næsten ikke til at holde ud til at høre på i længden. Og mange gange bliver man jo sådan, hvis man er den, der lytter på brok, så bliver man jo sådan, jamen det kan jeg også godt se, ej var det også træls for dig, og hold det op, og det kan jeg da godt se, det er måske ikke så godt, og du må hellere også få sagt fra, eller fuha, prøv at undgå det en anden gang. Men det flytter ingenting. Og dagen efter, så kommer vedkommende måske og brokker sig over det samme. Så det du skal gøre, når du er den, der lytter på brok, det er at prøve at have empati med vedkommende, og prøv virkelig at lytte til den positive hensigt i det, der bliver snakket om. Prøv at gå på opdagelse efter den uforløste drøm. Prøv at gå på opdagelse efter det uforløste behov. Og når du finder det, eller kan høre det hos det andet menneske, så bliver det lige pludselig nogle andre spørgsmål, du stiller. Så bliver det lige pludselig nogle andre svar, du giver på det, der bliver brokket sig over. Så prøv at lytte til den positive hensigt i det, der bliver brokket over. Det kan være svært, men prøv igen. Og hvis du med det samme prøver at gå på opdagelse efter drømmen, eller det behov, der ligger uforløst, så kan det være lidt lettere. Og til dig, der brokker dig, jeg vil sige det samme som dig, prøv at få empati for dig selv i forhold til det her. Hvad er det, du mangler? Hvad er det, du ikke har? Hvad er det, du ikke har fået opfyldt? Hvad er det, du ikke har turet at gå efter? Hvad er det, du ikke har taget imod? Hvad er det, du ikke har sagt fra i forhold til? Hvorfor er verden ikke, som du gerne vil have den? Fordi én ting er sikker. Det eneste menneske, der kan lave noget om i den her verden for dig, det er dig. Og hver eneste gang vi brokker, så er vi ofre. Så er vi ofre, fordi verden er anderledes, end vi havde håbet på. Verden er anderledes, end vi havde regnet med, og derfor er det synd for mig. Prøv at høre, hvor træls det er for mig. Bla bla bla. Og ofre er lige med stillestand.
Eller ofre er lige med folk, der er i stillestand. Ofre er lige med mennesker, som ikke tager ansvar for at flytte sig. Så prøv at lytte til, hvad er det egentlig for en drøm, jeg ikke har fået opfyldt? Hvad er det egentlig for et behov, jeg ikke har fået opfyldt? Og prøv at gå efter det. Se, hvad pokker er det, jeg ikke tør? Hvad er det, jeg ikke får forholdt mig til? Hvad er det, jeg ikke siger til i forhold til? Hvad er det, jeg ikke siger fra i forhold til? Og prøv at kigge på, hvis nu jeg turer lidt mere, eller hvis jeg havde større kærlighed til mig selv, og jeg turde gå ud i verden og bede om det, jeg gerne vil have, vil jeg så måske ikke stoppe med at brokke mig? Handler det her egentlig ikke meget mere om mig selv, end det handler om alle de andre? Hvis vi brokker os over os selv, ej, det er også for dårligt, at jeg gjorde det, eller ej, det er også træls, at jeg kan tage mig sammen til, så er du allerede et stykke hen ad vejen, for så kan du se, om der er noget, jeg ikke får gjort. Så prøv at gå dybere, og så se, hvad er det, der skal til for, at jeg ikke bliver hende her, der går rundt af en sur kost og brokker mig hele tiden. Prøv at gå ind og mærke efter, hvad er det, jeg mangler, og hvad er det, jeg skal ture. Rigtig mange gange, så handler det her om mod. Jeg vil våge den påstand, at hvis du var mere modig i nogle sammenhæng, hvor du ikke helt tør, så vil du ikke brokke dig helt så meget, som du gør for nuværende. Men tænk lidt over det. Se eventuelt videoen igen, og du er meget velkommen til at kontakte mig, hvis du har spørgsmål, eller så glæder jeg mig til at se dig her igen. Ha' det rigtig godt så længe. Hej på mig.